tømning af septiktanke. Uden for byområder og i sommerhusområder opsamles spildevand ofte i bundfældningstanke, der tømmes mindst én gang årligt. Midtjyllands Kloakvedligeholdelse AS tømmer ca. 20.000 tanke om året i midtjyske kommuner. Den bedste og mest miljøvenlige måde at udføre opgaven på er med en moderne slamsuger, en såkaldt KSA'er, som er en kombineret slamsuger og afvander. Ved ankomsten til adressen trækkes slangen ud, og dækslet aftages. Ifølge arbejdsmiljøloven må dæksel ikke veje over 50 kg. Det skal være i terræn og være let aftageligt. Chaufføren kontrollerer først tankens indhold, væskeniveau og T-rør, før tømningen påbegyndes. Så starter selve tømningen. Tankens indhold består af et flydelag, som først suges op. Derefter kommer vandet, og til sidst bundslammet. Tanken tømmes helt. Så kan tankens tilstand kontrolleres, og man kan det efterfølgende år udnytte hele tankens volumen. Tankens indhold af slam og vand bliver adskilt i bilens afvandingssystem. Bilen tager det tykke med, og det rensede spildevand ledes tilbage i tanken. Tømning med KSA er den mest miljøvenlige metode og har ingen indflydelse på tankens biologi. Det vand, som tilbagefyldes i tanken, har en så stor renhed og giver ingen ændringer i afgangs- og drænledningers funktion. Efter endt tømning vil der hurtigt danne sig et tyndt flydelag, der indeholder den rette bakterieflora, og herunder ligger det rensede spildevand. Tanken arbejder altså igen umiddelbart efter endt tømning. Dækslet pålægges, og slangen trækkes ind. Til sidst afleveres en tømmerapport til grundejeren, og afvanderen kan fortsætte på sin tur. Kontakt Midtjyllands Kloakvedligeholdelse AS for yderligere information, eller klik ind på www.mkv-as.dk.